Der er mange situationer i et sygdoms- og behandlingsforløb, hvor det både er naturligt og hensigtsmæssigt at udvide videosamtalen mellem dig og din patient med deltagelse af eksempelvis pårørende, andre fagpersoner eller begge dele. Jo flere personer, der deltager, jo større er kompleksiteten i samtalen, og jo mere udfordrende er det både at styre samtalen, fordele din opmærksomhed og skabe rum, så alle kan komme til. Uanset antallet af deltagere, er det de samme samtaletekniske principper og kommunikative færdigheder, der anvendes. Det, der bliver vigtigt, når der er flere deltagere til stede, er at få gjort samtalen til en samarbejdende teamsamtale med og omkring patienten. Det betyder, at både patient, pårørende og øvrige fagpersoner skal inddrages relevant i samtalen. De udfordringer, der er for at få alle inddraget og give dem individuel opmærksomhed og kontakt, tager vi en for en. En videosamtale, der involverer flere fagpersoner, adskiller sig fra videosamtaler, du har alene med patienten og den pårørende, ved at der er behov for en indbyrdes forventningsafstemning inden samtalen. Det gælder både, når fagpersonen er en tæt kollega, og når fagpersonen er fra en anden organisation. Inden samtalen aftaler I, hvad formålet med samtalen er, og afklarer, hvad I hver især har brug for at få talt om. Det er vigtigt, at I prioriterer emnerne og aftaler, hvem der styrer samtalen. På den måde vil I fremstå som et velforberedt team. I starten af videosamtalen undersøger du, om teknikken fungerer, og at det er den rette patient, der er logget på. Herefter præsenterer alle deltagere sig. I, der er fagpersoner, gør det tydeligt for patient og pårørende, hvilken rolle og opgave I hver har i samtalen. På samme måde er det vigtigt at afklare, hvilken relation og rolle deltagende pårørende har til patienten, og om de deltager aktivt eller observerende i samtalen. Efter en gensidig præsentation sætter den fagperson, der fungerer som ordstyrer, selve rammen for videosamtalen. Det kan for eksempel lyde sådan her. Det er noget anderledes at tale sammen på denne måde, end hvis vi sad i samme rum. Så lad os lige starte med at aftale, hvordan vi gør. Vi starter med sammen at lave en plan for samtalen, så vi er enige om, hvad vi skal nå i dag. På skift fortæller vi, hvilke ønsker vi har til samtalen. Bagefter aftaler vi, i hvilken rækkefølge vi tager punkterne. Det er mig, der skal styre os igennem samtalen. Jeg foreslår, at vi rækker hånden op, når vi gerne vil have ordet, så vi ikke kommer til at tale ind over hinanden. Er det okay for jer? Det, du og din kollega aftalte inden samtalen, fortæller I patienten og den pårørende. Som ordstyrer sørger du for, at alle kommer frem med deres ønsker til samtalen. Rækkefølgen er underordnet. Sørg altid for at inddrage dine kolleger. Når du spørger patienten og den pårørende om deres ønsker, så følg de gængse principper for etablering af fælles dagsorden. Det vil sige, at du lytter og opsummerer, og bliver ved med at screene for, om der er flere problemer eller punkter til dagsordenen, indtil både patient og pårørende ikke har mere. Når du har været hele vejen rundt, prioriterer I sammen punkterne til den fælles dagsorden, og dermed er der både en plan og struktur for samtalen. Herfra tager du de forskellige punkter op i den rækkefølge, I har aftalt. Vedkommende, der har sat punktet på jeres dagsorden, uddyber det, og derefter inddrager du de andres kommentarer og synspunkter. Vis, at du lytter ved at holde pauser, opsummere det, der bliver sagt, og stille opklarende og uddybende spørgsmål. Du beder den, der har punktet om at opsummere. Derefter fortæller du, hvilket punkt I nu tager hul på, og giver ordet til den, der har bedt om det. En udfordring til samtaler med flere deltagere er hyppige afbrydelser. Hvis du fra start sikrer, at den pårørende føler sig velkommen, inkluderet og vigtig for samarbejdet, vil behovet for afbrydelser oftest forsvinde. Hvis du samtidig sørger for en imødekommende præsentation,
information om jeres samtaleform og etablering af en fælles dagsorden, ved den pårørende, at der vil blive afsat tid til hans eller hendes tanker, ønsker og bidrag. Enkelte gange fylder den pårørende alligevel på en uhensigtsmæssig måde. Så er du nødt til at bryde ind og føre samtalen tilbage til det, I var i gang med. En anden mulighed er at gentage de aftaler, som I lavede i starten af samtalen for jeres måde at tale sammen på. Virker det ikke, må du være mere styrende på en anerkendende måde. Pårørende er ofte i en svær og belastende situation. Nogle taler meget direkte om det, mens andre kommunikerer mere skjult via verbale eller nonverbale hentydninger. Vær opmærksom på de pårørendes behov og have øje for deres hentydninger. Vis empati for deres situation og mød dem med forståelse og hjælp. Noget kan rummes inden for samtalens rammer, og ofte kan blot det at opdage og italesætte behovene være en hjælp. Eventuelt suppleret med en drøftelse af, hvor der kan hentes hjælp og støtte efterfølgende. En god måde at afrunde samtalen på er at få patienten, måske suppleret af den pårørende, til at opsummere, hvad der er aftalt, samt at sætte ord på, hvad de skal gøre, hvis der sker noget uforudset. Tjek også op på, hvordan de andre deltagere har oplevet at være en del af videosamtalen, og om deres forventninger er indfriet. Det gælder både din kollega, patienten og den pårørende.